Så har vi Annette Holst Jemming, der skal køre dressur her. Kommer over fra Trekantens Køreselskab. En af de kusker, der har været med i rigtig mange år. Startede faktisk med Sjællandsponier og kørte her på Dorterlyst i 2007, altså for 11 år siden, til verdensmesterskaberne med Sjællandsponier. Derefter så gik han over til de her lidt større ponnier og har deltaget i utallige Danmarksmesterskaber og også en masse verdensmesterskaber faktisk. Så skrot igen i fritag, som vi jo ikke kan se herfra, hvor jeg står. Det er et forholdsvis svært program, fordi der er rigtig mange overgange hele tiden fra arbejdstrav til samletrav, fra fritrav til samletrav. Her er enhåndsbolde. Og så skrot igen. Nej, en gang til. Ja, det er rigtigt. Undskyld. Og så fritrav skulle være op der. Det kunne vi godt ønske os. Ja, den træder faktisk, over. Og så ned i samletrav. Og så rundt, og så ligner den i en hånd. Ligner den i en hånd. Og stadigvæk i samletrav. Og når hestehovedet er ved X, så må hun tage linerne i to hænder igen, og så rundt til venstre. Og stadigvæk i samme trav. Jeg synes jo, skridtlængden er lige stor nok. Godt ønske, at det var lidt kortere skridtlængde. Og så skrot over i arbejdstrav. Jeg har jo tit sagt, at det var i fritrav, fordi det er de fleste skrot igen, men ikke her. I arbejdstrav, det er fint arbejdstrav. Baghovene op i forhovene. Jeg synes også, det er en rimelig takt. Og så op og overgang til skridt. Og parade. Og så skridt. Op til X, og så skrot herover. Og jeg ved ikke, om I kan høre, at kusken taler til hesten. Det må de faktisk gerne have i kørsel. I ridningen, der må man jo ikke tale til hestene. I hvert fald ikke på højere niveau. Og så er der en 15 meter volde her.
en meget snæver volde i samletrav. Der synes jeg, at skridtlængden passer rimelig godt. Måske sådan lige lidt mere afskub bagfra. Men som sagt, så er vi jo meget klogere, og så står han ude på sidelinjen, og så øgetrav. Og der vil jeg jo gerne have lidt mere skridtlængde på, sådan at baghovene kommer tydeligt foran forhovene. Og sådan et samletrav, en hånd. Og op i øgetrav. Så arbejdstrav, sådan en stor 33 meter volde her, sådan en slange bue rundt her. Og så skal kusken være på midterlinjen, og det står i beskrivelsen. Hvis det ikke står, så at næsen på hesten skal være på punktet, hvor man skal holde. Og så jeg mener faktisk, det skal være nej, det er ikke sikkert. Så samlet trav der. Og så er det i hvert fald løbetrav ud der. Og nu har vi måske grunden til, at hun ikke pressede mere, fordi nu kunne jeg se den nærmere. Det var sådan lige før, der kom lidt takfejl. Og det er selvfølgelig vigtigt at undgå det, fordi det trækker altså mere ned, end at man ikke lige har skridtlængden på plads. Og så skridt skråt igen. Skridt videre ned til V, og dernede der skal man i samletrav. Og det er der altså en del kuske, der sådan glemmer, eller i hvert fald glemmer at vise, så for skridt op i samletrav, det er faktisk ikke så nemt. Og stadigvæk samletrav skulle det være. Og igen synes jeg, at lige skridtlængden er lige lang nok. Og så op i midterlinjen, og så øge traven op til afslutning og hilsen. Og der har vi igen lige sådan lidt før, der er lidt takfejl på den nærmere, altså en venstre hest. Og så præcis parade og afslutning og hilsen.